Hej, det er Alex. Velkommen til Minecraft version 1.14. Den kom her for nyligt, og jeg har længe haft lyst til at starte igen. Så tror jeg bare, jeg vil lave en single player verden her. Og så må vi bare kalde den... Lad os prøve sådan her. Sådan. Og jeg har aldrig prøvet at spille i en amplified verden. Så det vil jeg prøve. Vi skal have det der seed der. Og så skal vi over på Amplified og Allow Cheats og Bonus Chest. Og Bonus Chest er ikke fordi jeg mangler de ting, der er i den. Det er en god måde at indikere, hvorhen du er spawnet. Så lad os prøve at se. Det kommer til at tage et stykke tid, når man skal create en Amplified verden. Så nu kan jeg lige prøve at se her. Sådan. Og jeg har hernede i hjørnet har jeg undertekster slået til. Det kan vi gøre, hvis vi går herind i Options, Sounds. Så hernede er der Subtitles, og man kan også gøre det her under Accessibility Settings. Der er den også herinde, Subtitles, og den er også helt ude på den hovedmenuen. Så det her, det er her, vi starter. Jeg sidder og kigger lidt efter nogle seeds. Fordi i 1.14 der er mange nye ting, og i 1.13 var der også mange nye ting med alt det der undervandsløjse der, så det er fedt. Så nu er vi i den her nye verden, og sige det der som sagt, det jeg lige viste jer før, og den der starttest, det er den der er her, og den viser bare hvorhen vi startede. Der er lidt fisk og lidt mad og sådan, men det er ikke rigtig noget, der betyder noget. Der er et træ deroppe, men fordi vi har en amplified verden, så ser det hele lidt anderledes ud. Så lad os prøve at se, vi kan tage, der er noget træ. Det er sådan set godt nok. Vi kan også godt tage de her ting. Fordi, hvorfor ikke? Der er lidt mad og noget rå mad og sådan. Så tager vi det her med. Fordi jeg tror, det første, vi skal prøve at gøre, det er at... vi prøver lige at sejle rundt om de her. Og så se, hvad der er hvad. Så vi lige kan kigge os om en lille smule. Okay, så... Det her er vores verden. Oh. Og... Netop fordi den er amplified, hvis ikke I har prøvet at spille i en amplified verden før, så det den gør, det er, at den skruer op for alting. Så ting, der bliver genereret meget anderledes, som I kan se. Den ø her, vi har to øer lige her i starten, og den ø, der er herovre, som vi ikke rigtig kan se, fordi jeg går ned under vandet hele tiden, det skal nok prøve at være med. Den er meget høj, den er faktisk så høj, at den går op over skyerne, men det er fint nok. Så vi starter på den ø derovre, som også har ligesom et spir, eller hvad man skal sige. Lad os prøve at se om på den her side, om der er noget interessant. De har kigget lidt her, og der er nogle interessante ting her i starten. Der er blandt andet lige her foran mig, kan I se, der i vandet. Der er simpelthen et Guardian Temple lige der, og I kan se Guardians hoppe ud af vandet. Så vi skal være lidt forsigtige, at de kommer og spiser os. Og så herovre på den anden side, vi kan lige prøve at sejle rundt om. Der skulle være nogle af de her, hvor de der undervandszombier, de spawner. Fordi jeg kunne godt tænke mig at få en trident. Jeg har endnu ikke fået en trident i Minecraft. Se lige her. Der er de her huse her. Kan I se de her to huse, der er på land? Jeg tror også, der er et her nedenunder et eller andet sted. Men vi kan lige prøve at gå ind og kigge. Jeg kan faktisk høre dem allerede. Lad os lige gå tilbage i den her mode. Alt det her lava skal vi have gjort noget ved. Det er ikke godt. Hallo? De gurler her et eller andet sted i nærheden. Det går nok. Det må de... Jeg er gurle til dig også. Vi skal have noget træ. Der er også nogle kister herinde, dem vil jeg egentlig godt lige tjekke. Lad os lige se, om jeg ikke kan få nogle blokke. Tag noget af det her. Og så se, om vi kan sætte en stopper for lidt af det her lava her. Fordi det er ikke så godt der, ud over det hele. Hov, der er en gris her. Hej gris. Og der er et træ. Okay. Jeg tror lige, jeg starter med at få noget træ. Nu bruger jeg bare den her, fordi... Den har vi. Den er en lille bitte smule hurtigere end din hånd, men ikke ret meget. Så. Men det er bedre end ingenting. Og vi skal jo altid starte med at slå på et træ. Okay. Det var dem der. Sådan. Og så kan vi også lave en crafting table. Jeg ved ikke lige, hvor vi skal bo henne endnu. Jeg vil egentlig bare sådan lige kigge lidt rundt først. Og finde ud af, hvad vi skal. Jeg har en lang liste over ting, jeg gerne vil lave. Tit når jeg spiller Minecraft, så når jeg har spillet i 12-15 afsnit, så... synes jeg sådan lidt, nu ved jeg ikke, hvad skal give mig til længere, og så får jeg ikke lavet mere på den serie. Så vil jeg se, om jeg kan undgå den her gang. Men nu må vi se. Vi tager tingene lidt ad gangen. Lad os prøve at se. Vi kan lave et par stykker af dem her. Det ved jeg godt, hvad man gør. Sådan. Og så skal vi lave nogle af dem her.
Så skal vi faktisk have nogle sten. Der er også en ø derovre. Vi skal nok også på et tidspunkt have lavet et kort over det her område, så jeg faktisk kan orientere mig om, hvorhen vi er. Men som I kan se, når det er amplified, så bliver terrænet, det bliver meget anderledes. Og det kunne måske være cool at lave en eller anden måde at komme derop på, så man kan, når vi får vinger, kan hoppe ud og så flyve rundt i verden på en eller anden måde, det ved jeg ikke. Men jeg skal se, om jeg kan finde nogle sten og få lavet nogle tools, der er lavet ud af sten. Jeg tager lige den her med. De er hernede. Kan I høre dem? De spawner i de her. Det her, det er sådan nogle undervandsruiner. Lad os prøve at se, om der er nogen hernede. Om der er flere ruiner hernede. Der er i hvert fald de her gutter. Og jeg kan se, der er en ruin derovre, og der er en ruin lige der. Og der er en lige der. Så det her område er et sted, hvor de spawner. Så de her huse er lidt ligesom en spawner for de der undervandsdrowned gutter der. Ja, ja. Jeg har godt hørt dig. Jeg skal lige væk fra det her lava her. Hvorfor? Du skal ikke tage min båd, din... Du er ikke så klog. Han sidder i båden og får tæsk og... Ja, han må ikke så... Båd! Ej, okay. Nå. Sten. Hvor kan man få sten henne? Der er et eller andet hernede. Vi kan i hvert fald få nogle sten her. Så håber på, at vi ikke bliver spist af de der drowned gutter der. Stone Age. Lad os bedre hakke. Sådan. Og sådan. Så jeg tror lige, at vi miner lidt sten og måske skaffe noget kul og sådan noget. Og det er der sådan set ingen grund til, at I sidder og kigger på. Jeg ved ikke, om vi kan få noget kul på en anden måde måske. Vi kan måske smelte noget træ. Det kan også være, at der er noget hernede. Hvad er der hernede? Jeg kan ikke se noget som helst. Nå. Jeg laver lige lidt ting, og jeg miner lige lidt her. Og så skal jeg nok komme tilbage. Der er den. Hov, nej, det var ikke den, jeg skulle bruge. Der. Sådan. Så fik jeg lavet mine stentools her. I kan se på min hotbar. Og nu vil jeg se, om jeg ikke kan få stoppet lidt af det her lava her. Så det kommer ned deroppe fra, og det lander. Det her, det er for øvrigt, hvis jeg kigger herover, så er det her en flower forest. Den her biome. Det vil sige, at vi kan få en masse blomster, vi ikke kan få andre steder. Kan vi sætte en der? Og så stopper det derovre. Vi skal ligesom have lavet en kant rundt om her, hvor det ikke kan løbe yderligere nedad. Og nu har jeg ikke mere. Er det nok? Jeg tror, det er nok. Yes, nu forsvinder det. Godt nok. Og jeg fik lavet nogle fakler, fordi jeg fik kogt. Jeg kogt bare noget træ. Vi skal nok lyse lidt op her, fordi jeg tror, der kommer til at spawne en masse her. Fordi der er det her overhang her, så er der en masse mørke områder, så det skal vi lyse lidt op. Så ud som om, vi har et får her. Det er en god ting. Og der er noget herovre. Der er også noget lava her. Hvis jeg nu gør sådan her. Og så sætter en fakkel på, så kan jeg måske huske det senere, eller så må I minde mig om det. Sådan. Bare lige lyse en lille smule op her, når han ellers. Så tror jeg, når det bliver nat, så kommer der til at spawne en frygtelig masse ting. Okay, inde i de her huse er der nemlig de her kister. Det kan være, der er noget godt i nogle af dem. Så lad os prøve at se. En fiskestang og noget. Okay, vi tager den med, så vi kan se, at vi har været her. Okay. Jeg ved ikke, hvad man skal gøre med de her. Så nogle af jer, der har et link til en god farm, en simpel en, så må I gerne sende det til mig. Det ville være fedt. Så prøv at gå ind og se, om der er noget spændende. Der er en. Det er dig, der går og larmer. Sådan. Så der skal være en. Der er den. Okay, der er kul og et buried treasure map. Det er godt. Hov, der er en mere nedenunder. Det har jeg aldrig set før. Okay. Den tager vi også lige. Tror jeg ikke, der er mere herinde. Nej. Okay. Så det var de to, der var tjekket. Så hvis vi lige sætter en fakkel på dem. Sådan, for at fortælle mig selv, at de er tjekket nu. Så kan vi lige lave nogle flere fakler. Sådan. Okay, vi har en båd der. Og det hernede, det sten, der er her, det er fordi lavaen løb ned og ud over vandet. Og når lava løber ud over water source blocks, så bliver det til det der almindelige sten, i stedet for til cobblestone. Hej med dig.
Jeg er ikke rigtig gearet til at begynde at slås en hel masse under vandet endnu. Der er noget kul lige her på væggen. Og der er en mere der. Hej. Au. Og du vil endelig båden. Okay. Hey, han har sådan en Nautilus shell i hånden, ham der. Det er godt, den vil vi gerne have. Hallo? Zombie gut. Kom lige med den der Nautilus shell, den vil jeg gerne have. Kan vi hjælpe ham der? Kom nu. Giv mig den der. Og det er allerede ved at blive nat. Okay, jeg tror det jeg bliver nødt til, det er at jeg bliver nødt til at finde noget jern. Så, au, hvad nu? Huh, no! Nej. No. Okay, det der nede, det er bad news. Kan I høre det? Ham skal vi bare væk fra. Okay, så det der skete der. Der var simpelthen en mand dernede. En zombie, der havde en af de der... Han havde en trident, som han kaster efter mig. Og de slår så hårdt, specielt når du ikke har noget armor. Så det kan godt være, at jeg skal finde noget jern. Jeg tror, jeg bliver nødt til at grave mig ned et eller andet sted. Og så se, om jeg kan finde noget jern. Nu var jeg lidt i gang herovre, så det kan være, at jeg bare skal fortsætte ned her. Se, der er de tridents, han smed efter mig. Og jeg skal også koge noget mad... At bury treasure map. Vi skal nå det hele. Okay, det var hernede, vi var. Så jeg tror, jeg vil bare begynde at lede lidt efter noget jern, så jeg kan få lavet en shears, altså en saks. Fordi vi skal... så kan vi lave en seng, og så kan vi sætte spawn point og skip natten og alle de her ting. Og her er allerede et eller andet. En hul måske. Hallo? Skal vi passe på, at vi ikke vækker sanden, så kan vi vælte hele øen her. Der er noget jern derovre. Tør vi tage det? Var der kun en? Ja, det ser sådan ud. Hallo? Du? Irriterende måge. Smut pomfrit. Okay, jeg fortsætter bare nedad. Se om jeg kan mine et eller andet. Lad os se. Sæt den her frem. Sådan. Fordi jeg tog jeg ikke nogen fisk. Jeg synes, jeg... Nej, det gjorde jeg ikke. Vi kan spise det der, og så kan vi... Lad os prøve at sætte en af dem her der. Fordi så kan vi lave sådan her i hvert fald. Så har vi lidt mad, og så skal vi koge noget jern og så videre. Så jeg vil bare fortsætte, og så er jeg tilbage lige om lidt. Nu har jeg gravet her et stykke tid. Jeg har fundet et stykke jern, og det er det. Og jeg har ikke fundet noget kul. Jeg håber, det er ved at være dag igen, så vi kan komme op. Jeg har heller ikke noget træ. Ja, det tror, det er ved at være dagslys. Lad os lige tage svært frem. Det kan være, vi får brug for det, når vi kommer op. Er der spawnet en masse forfærdelige ting? Shoot, ham der, han er der stadigvæk. Det kan være, at vi kan lave et skjold, og så måske nakke ham. Så hvis jeg lige fælder et træ, skal have en eller anden form for træfarm op at stå. Ja, fordi det her, det kan ikke blive ved med at gå. Lad os tage det her over, det er nemt at fælde. Der er en mere herovre. Okay, tak for det. Herovre mine dyr. Lad os lige se, om der er... Jeg skulle lige så sige, der er garanteret en creeper i nærheden. Don't! Du skal ikke have min smukke ø. Kun lige flytte ind på det, din creeper-dims. Okay, sådan. Det er vigtigt at se sig om, specielt når man lige er kommet ud af en hule. Jeg skal se, bare lige om lidt, så er der en creeper, der sniger ind på mig, fordi jeg ikke har opdaget det. Okay, jeg har heller ikke ret meget mad. Men det kan vi nok løse. Så lad os prøve at se, hvis vi laver en mere af dem her. De kommer til at stå alle steder, de her. Og så skal vi lave sådan der, og nu kan jeg lave et skjold. Sådan. Det eneste, vi har af armor, det er en gylden hjelm, jeg fandt. Men lad os prøve at se, om vi kan komme ned og nakke ham hernede. Det kan være, vi kan få hans trident med min ene jern. Hvor er han henne? Der er han. Okay, han smed ikke sin trident, men nu er han væk i det mindste. Godt, og så burde vi kunne være lidt mere i fred, fordi han kan ikke rigtig lade være med at skyde på os ham her. Lad os lige prøve at se, om vi bliver færdige med at sejle rundt her. Kigge mig om. Ja, det er en fed ø. Jeg kan godt lide det her område. Og vi havde Ocean Monument. Okay, lad os prøve at se, hvor vi er henne på det her map. Vi skal åbenbart sydpå ifølge det her. Vi er på vej nord, så vi skal syd. Ser det ud som om? Ja. Og lad os prøve at se.
Okay, skal vi så ind her, eller hvordan er det? Det kan være, det er lige herinde. Hov. Er det her? Nej, hvor er det? Vi skal længere sydpå. Så det er som om nord. Vi er stadigvæk på vej nord. Syd. Er det herovre? Jeg kigger på kortet. Der. Det er her omkring. Hvordan kan det være her omkring? Er der en buried treasure hernede? Hvad er det for en, en ting, den kan se på kortet? Hvis jeg nu hopper ud af båden, og så tager den over i den anden hånd. Nej. Nå, det er fordi, jeg har den her i hånden, så fylder den ikke så meget. Okay. Hvor i alverden skal vi hen, tror jeg? Det er den forkerte vej. Jeg synes, de kan være så svære at pinpoint dem her. Er det under vandet, eller hvad? Det er her omkring. Skal lige se. Okay, så der må være en skat hernede et eller andet sted. Jeg er bange for at svømme hernede. Det var et underligt sted at putte en skat. Hernede et eller andet sted. Ja, okay, vi skal op herfra igen. Vi overlever ikke dernede ret lang tid. Den må vi kigge på senere. Det kan vi ikke nu. Så, hej med dig, Squiddy. Okay. Jeg mangler stadig kul. Jeg har ikke fundet noget som helst kul. Grunden til, at jeg valgte den her startposition, det er fordi, jeg kunne godt lide de her øer, der spawner på den her måde. Der er mange gode ting her i nærheden, men også, at de områder, hvor du spawner, altså der, hvor du starter i verden, de vil altid være loaded. Det vil sige, hvis jeg bygger en farm her et eller andet sted, så vil den altid være loaded, ligegyldigt hvor i verden jeg er henne. Så det kunne være cool. Jeg skal nok også lave en eller anden måde at komme frem og tilbage her på. Så der er et træ på den her ø. Det skal vi også have til at sprede sig. Okay. Og så er der noget af det her nede. Det kan vi lige tage, så vi kan få noget mad. Noget begyndermad. Så hvis vi svømmer herned, og så vi fælder noget af det her. Aldrig smadrer dem ned af dem her. Fordi så kan de ikke vokse op igen. Så bare smadrer toppen af dem, og så lad det flyde op til overfladen. Sådan. Og der lyder som om der er en. Der er du, hej. Jeg kan godt lide, at de har lavet alt det her liv, der er i haven nu. Så det er ikke altid bare i sikkerhed. Og også hvis ikke du sover, så kommer de der phantoms om natten og nakker dig. Jeg kan godt lide, at de har lavet det sværere. Det er jeg en fan af. Okay, nu skal jeg have samlet alle dem her op. Ja, og det er selvfølgelig en båd nemmere at gøre. Men vi kan også. Jeg tager båden ud lige om lidt og henter dem. Men hvis jeg nu stiller op herover. Sådan. Kom, hop. Hvad var det der for? Det var bare den der. Okay, godt nok. Så lad os lave en mere af dem her. Sådan. Bup, bup. Og så kan vi lige smide det der ind i. Og så skal vi have noget kul. Er der noget kul her? Der er noget kul helt deroppe. Det har jeg faktisk ikke lyst til at gå op efter. Jeg tror, jeg vil lave en mineskakt her måske. Ned igennem den her ø. Jeg ved ikke, om jeg skal bo på den her side af øen endnu. Det må jeg lige finde ud af. Men jeg bliver nødt til at finde noget kul. Nu har jeg træ i det mindste, så jeg tror, jeg vil hoppe op og fælde det der træ. Tag noget jord og lave en lille træfarm herover. Ja, det vil jeg lige gøre, så vil jeg arbejde lidt her. Jeg vil lave en kanal her igennem. Lad os lige sætte en ting derop. Og så vil jeg bare lige lukke for det her vand. Sådan. Og så hedder Geronimo! Flask. Fordi jeg vil lave et hul igennem bjerget her. Hvor var mit jeg kunne ikke grave videre, fordi der kom vand ind her. Okay, så lad os svømme hernede igen. Der var en vandkilde deroppe, der løb hele vejen ned ad bjerget. Sådan. Og så forsvinder det her på et tidspunkt. Der er noget jern der, det er godt nok. Det skal vi bruge, så vi kan få lavet en seng. Der er mere jern. Lad os sætte en fakkel. Jeg har kogt noget træ om til. Hvad hedder det? Om til kul, så jeg kunne smelte noget af det her. Yes, mere jern. Det var også på tide. Jeg har stadigvæk ikke fundet kul. Hvilket er weird. Så, men jeg tænker, at de her øer her, de er sådan lidt svære at komme rundt på grund af, at terrænet er lidt specielt. Så hvis jeg nu bare laver hul igennem her. Sådan. Så vi bare, jeg tror bare, vi lige gør sådan her igen. Så jeg kan spare en fangel. Jeg kan heller ikke lide, at der er huller sådan nogle steder, hvor jeg har mine, fordi så kan der spore en monster dernede. Og så kan vi gå resten af vejen igen her. Vi kan godt nok høre de der zombier gurle hele tiden. Sådan. Så er vi snart ved at være igennem. Den der. Jeg tror, vi bruger fakkeltrækket. Sådan. Og den der. Er det ved at blive nat igen allerede? Det ser sådan ud.
Ja, så har jeg lavet en tunnel igennem den her bakke her, så vi kan komme fra den ene side af øen til den anden. Og se over på den her. Nå, vi er længere nede på den her side. Okay, der kan man bare se. Lad os lige få en sand her, så. Okay. Sæt en fakkel, så vi ved, hvor det er henne. Der er et træ mere der. Jeg kan godt lide, hvordan det ser ud om natten. Jeg kan bare godt lide Minecraft. Og det er længe siden, jeg sådan rigtig har spillet det, så. Jeg har faktisk set frem til det her, men jeg ville vente til, at jeg var sikker på, at jeg havde lyst og energi igen. Nå, det er fordi, jeg gik en blok ned der. Ja, det skulle måske heller ikke have gjort. Okay, men nu kan vi i hvert fald. Der er ikke nogen her. Okay, vi har en mere af dem her. Godt. Fordi nu har jeg nemlig sat dem her til at koge, og dem her, dem kan vi spise. Det her kelp, vi er ude at hente. Jeg hentede med båden her nede. Det kan vi nemlig spise som mad, så det er en god ting. Og vi kan lave det der. Vi skal smelte det der. Så lad os sætte det i gang, så vi kan få smeltet det og få lavet en shears, så vi kan gå over. Der var et får derovre, det skal jeg også have, om jeg kan finde igen. Og så kan det være. Jeg tror ikke, jeg skal bo på den her side af øen, fordi det er sådan lidt. Det er bedre at bo imellem øerne, tror jeg. Det tror jeg, jeg vil gøre. Så jeg vil lige lade det her smelte. Nu har vi nok til at lave en shears. Sådan. Nice. Og så tager jeg bare de her ting med. Den der, den lader jeg bare være, fordi jeg kan godt lide, at jeg ved, hvorhen det var, jeg spawnede. Så hvis vi lige tager. Det her, det er måske nok. Måske nok til en jernhakke. Vi kan måske også bare lade det. Jeg tager den her med. Sådan. Og så prøver vi lige at sejle om og se, om vi kan finde det der får igen. Og vi skal have fundet noget kul. Jeg skal løse det her kulproblem. Se, her imellem de her to kunne måske være meget cool. Der er en creeper derinde. Hej creeper. Jeg ser dig lige der. Og så er jeg plantet et træ deromme. Jeg håber på, at det kommer op igen. Måske skal vi bo deroppe. Eller deroppe på den der kant. Det ved jeg ikke. Oh, de er efter mig. Run away. Okay, lad os komme i land her. Kom, shift i land. Tak. Der er en gris. Vi skal også. Det er vigtigt, at vi ikke nakker dyrene. Fordi det tror jeg ikke, der er så mange her. Det kan godt være, at de spawner her. Jeg kan også høre en ko. Det er jo fantastisk. Og vi skal have lavet en nemmere måde at komme rundt på den her ø på. Fordi som det er lige nu, så er det ikke særlig praktisk. Wow. Nej, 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 nej. Okay. Jeg skal lige have det der på. Så skal vi have noget mad på hot barn. Okay. Vi skal op og erobre toppen heroppe. Jeg ser dig deroppe. Fordi nu er de jo, de har overtaget toppen. Hvordan kommer vi derop? Vi skal have noget mere træ. Måske nogle stiger. Ellers så kan vi svømme op af det her. Jeg tror nok, vi kan svømme op af vandfald nu. Så kan vi måske angribe dem fra oven her. Lad os prøve at se, om vi kan komme op her. Så vi går i svømmemode F5. Se om jeg kan ramme her. Vi skal ramme lige i midten. Sådan. Nu svømmer jeg op af, altså i F5 mode, når jeg trykker på kontrol, når der er under vand, så går du i svømme mode, og så kan du svømme op af et vandfald. Steve har altid været fantastisk til at svømme. Nu skal vi lige have næsen ud, så vi får noget ilt. Sådan. Lige have min næsen udenfor. Sådan der. Svømme op på toppen af bakken. Så kan vi også se omkring, også lidt omkring. Skal vi passe på, at vi ikke falder ned. Der er langt ned herfra. Og der er højt op. Der er nogle træer heroppe. Det kan være, vi skal blive heroppe lidt, så. Vi svømmer stadigvæk opad. Jeg ved ikke engang, hvad vores y-koordinat den er ved at være. Nej, du skal ikke skubbe os ud over. Hoppede han i sin død? Jeg ved ikke, hvad der er en mere dernede. Okay, lad os blive stående her. Det er lidt et problem, jeg kan fakle. Jeg ved godt, det er lidt mørkt. Jeg tror, han hoppede ned derfra. Der er stadigvæk efter en eller anden efter mig her et sted. Nej, vi er ikke mere mad, så må jeg spise rotten flesh. Okay, hvor er du henne, her skelet? Hvor er du? Hoppede han ned? Jeg tror, han hoppede ned. Okay, nu tror jeg ikke, de kan spawn heroppe, fordi vi er heroppe nu. Se, hvad er vi på? Vi er på Y158 lige der. Så vi er rigtig højt oppe i verden nu. Det er godt. Okay, men jeg synes bare, at jeg har et sted, hvor jeg lige kunne slappe lidt af. Og ikke blive angrebet hele tiden. Og se, om jeg kunne finde nogle får. Jeg ved ikke, om der er spawnet noget heroppe. Men der er i hvert fald masser af blomster. Og vi kan komme endnu højere op. Fedt nok.
Jeg tror, jeg fælder nogle træer, så jeg kan få noget kul. Og få nogle saplings. Jeg mangler også saplings, så vi kan lave en træfarm et eller andet sted. I stedet for at kravle rundt på siden af bjergene og hente træ, det er ikke særlig godt. En anden ting, det er nu, når bladet de despawner, så er der chance for, at de dropper pinde. Så hvis vi smadrer bladene her, så kan vi få... Jeg skal lige have det der væk, det fylder alt for meget på skærmen. Jeg ved godt, man kan lave resource packs, hvor det bliver mindre og sådan noget. Men jeg kan ikke lige at lave om på Vanilla Minecraft. Så der fik vi en sapling, men nogle gange så får vi faktisk også pinde. Sådan vi kan få en pindsvælkrop her. Så jeg har to i mit inventory. Det er lidt farligt at stå oven på bladene, mens de despawner. Nå, det ser ikke ud som, at vi kan få en pind mere, men tror mig, det dropper nogle gange. Fik jeg samlet den der sapling op godt nok? Fint, fint, fint. Okay, jeg løber lige lidt rundt herop. Og håber på, at jeg ikke... hej. Kan du ikke... Jeg ved ikke, hvor han blev af. Han står dernede nu. Lad os håbe, han ikke kan komme herop. Okay. Jeg tror, at jeg venter herop, til det bliver morgen. Okay, så er det morgen igen. Se, om vi kan komme ned herop fra. Der kommer nogle zombier og sådan noget i løbet af natten og nogle ting. Jeg lavede nogle flere fakler, jeg har kogt noget træ, og det kan være, jeg synes, jeg har et skelet, men vi skal ned herfra på en eller anden måde. Jeg skal ned, så jeg kan finde det der jern, så jeg kan få lavet en spand, og lad os prøve at tage chancen. Lagspike. Ja, vi kommer til at opleve lagspikes, fordi når vi spiller Amplified Terrain, så er det meget, meget hårdere for computeren. Der står også, når du laver en verden, hvor terrænet er... overdrevet på den her måde, at du skal have en stærk computer, en beefy computer, er det udtryk, de bruger. Så jeg vil lige se, om jeg kan finde min båd, den her der. Så skal vi om og se, om vi kan finde det jern deromme. Som jeg sat til at koge. Der er noget mad der, tak for det. Jeg tager min båd. Jeg tror, det var om på den anden side, det I ser. Vi har lavet en sti igennem der. Så hvis vi lige svømmer herover. Og jeg tror også, jeg var i gang med at koge noget mad heromme. Ja, det her skal vi også have fikset. Det må jeg gøre senere. Okay. Her. Var det ikke her jern hver gang? Jo, det var så. Vi har ikke noget træ. Men nu har vi lidt mere jern, så kan vi tage noget af det allervigtigste for mig at lave i hvert fald når i en verden. Det er en spand. Og vi kan lave en hakke også. Så hvis vi finder noget, der er bedre end sådan der. Okay, og så har vi, jeg fik en af dem her med ned, og jeg har noget af det her også, sådan. Og så må jeg se, om jeg kan finde den der næste gang. Jeg stiller bare her, sådan. Boop. Yes, så vil jeg nemlig stoppe for i dag. Min guldhjelm på, så var smukt. Så det var det for det første afsnit af den her nye Let's Play her. Jeg ved godt, at vi ikke fik noget så meget, men verden er... Der kom træ. Verden er lidt anderledes at spille i. Jeg har aldrig spillet i en Amplified verden før, så jeg er lige så spændt på det, som jeg er. Og jeg glæder mig til at se, om vi kan finde ud af at få lavet nogle farme, jeg ikke har prøvet at lave før. Så jeg vil smutte for i dag. Tak fordi du så med. Pas på dig selv. Læg en sød besked i kommentarerne, hvis du ser det her. Og så ses vi næste gang. Og eventuelt nogle kommentarer, nogle forslag til nogle farme, vi kan lave. Så jeg har lavet en liste, men hvis I har nogle forslag, så kom endelig med dem. Okay? Hej hej.